Hej, og velkommen til den her video. I dag så har vi lige været ude og bade, det kan I godt se. Vi har badebukser på. Så nu vil vi løbe ud til vejen og stå derude i 2 sekunder. Eller 10. Så vi går derud nu. Hov. Nu kan I se. Vi er på vejen. Jeg skal ikke se bilerne. Nu har vi sådan været derude ret så lang tid. Klar, når den der bil kommer, der er sådan en bil lige der. Vi har lige været ude at svømme. Nå, så hej.